Jeg skal nemlig lave en vlog i dag, og jeg har glædet mig sindssygt meget, så ja. Men det, der kommer til at ske i dag, det er, at jeg skal i hestevogn med en veninde, og så skal jeg egentlig bare hygge mig med hende og sådan noget. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med i den her vlog, fordi det bliver mega spændende og sådan noget, så ja. Nu tænker jeg lige, at vi vil gøre mig lidt klar og lægge lidt makeup og sådan lidt, så ja. At the back of the house, where a high school teacher caught us when making out. You and me, perfect strangers, but really not at the same time. Nothing can come between us. You and me, we're staying alive, alive, forever alive. So hear me out. Jeg har fået pakket solbriller og sådan et tæppe, og så har jeg noget mad hernede. Ja. Okay, nu er klokken lige blevet 12, og min veninde, hun er lige kommet hjem, fordi hun har været over ved sine bedsteforældre eller sådan noget. Så hun er lige kommet hjem, så hun skal også lige have fået pakket sine ting og sådan noget, og så er jeg egentlig bare klar til at køre. Hej hej! Så ser det så ud, og det er mig, der har parasollen med, så det er bare perfekt, altså. Så godt. At the back of the house, where a high school teacher caught us when making out. You and me, perfect strangers, but really not at the same time. Nothing can come between us. You and me, we're staying alive. Nå, den er sød. Hej. Hej med dig. Vi ses, hund. Det er fucking hårdt, og det er stadigvæk jeg mega langt hjem. Hej sammen, nu er jeg lige kommet hjem, og jeg vil tro, at jeg bare lige den her vlog af, og jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den og sådan noget. Så ja, husk selvfølgelig at give den her video et like. Hej!